Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Det er simpelthen tid til, at vi skal lave en giveaway, og det var som sagt på den her kop her. Gammel intro, logo, som sagt, synes jeg, det gør det federe, det er, ja, som sagt, at man kan se, hvordan jeg prøver at bygge min kanal op på. Det gør det federe, og så er der indgraveringen med mit navn her bagpå. Jeg blev faktisk overrasket at se, hvor mange der egentlig havde interesse til at få den her kop her. Siden der er så mange, der har skrevet tillykke med de 200 subs, som sagt, så var det bare at skrive en kommentar nedenunder i videoen, og så vil man simpelthen være en del af den her konkurrence. Måden vi gør det på, det er simpelthen via en app, der gør, at jeg drejer et hjul rundt. I ved, yes. Og så vil det simpelthen lande på et tilfældigt navn, som der simpelthen vil vinde den her kop her. Og det er simpelthen det, vi bare går i gang med nu. Og det kommer selvfølgelig op på skærmen her via min skærmoptagelse. Det måske lige være en god idé, at jeg lige slog det til. Sådan der, og lad os spænde hjul. Og det blev simpelthen Mikkel Bertelsen, som jeg faktisk godt kender privat. Cool, awesome ven. Det er simpelthen dig, der vinder den her kop her. Jeg tænker bare, at vi to, vi mødes, og så får du simpelthen den her kop. Tusind tak, fordi der er 200 mennesker, der faktisk gerne gider følge mig. Jeg sætter virkelig stor pris på det. Ærligt, jeg mener det. Allerede, at dengang jeg fik over 100, blev jeg ret overrasket over det. Og altså, jeg ved det ikke. Jeg synes, det er cool, at der er 200 mennesker, der faktisk gider se, hvad jeg laver. Og jeg sætter virkelig stor pris på det. Det motiverer også mig mere til at fortsætte. Og jeg lover, at der kommer noget mere content ud snart, end der har været her PT. Især også fordi at her på fredag skal jeg allerede optage en video sammen med nogle kammerater. Jeg vil ikke spoile nu, hvad det bliver, men der kommer i hvert fald to videoer af det, regner jeg med. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at se den her video her. Så er der ikke så meget at sige. Moin. Tak for de 200 subs, sætter pris på det. 300 inden året om, vi kan lige nå det. Det er måske en for stor forventning, men i hvert fald sat mig en målsætning. Belønst står 25 timer på et døgn. For jeg sidder og underholder 400 øjne. Og det er ikke engang løgn, min døgnrytme den siger møgn. Men jeg fortsætter, kreativitet er hvad jeg udretter. Så til frem til flere videoer.